Mads, vi kører lige en special lyd-edition af vores julekalender her. Vi har lidt tekniske problemer, så folk må tænke sig til dit ansigt, eller så har vi nok fundet nogle arkivbilleder. Det er blevet den 18. december, og hvordan har dit fodboldår været? Jo, det har været... Hvad skal man sige? Selvfølgelig så har jeg jo haft lyst til at spille mere, og har brug for at spille mere. Så det er ikke blevet til så mange indhop og startplader, som jeg havde håbet, men vi må så fremad, og så se, hvad vi kan lære. For det er jo en del af fodbold jo, og en så stor klub som FCK, så kan man ikke bare sovne til ting, så jeg må fortsætte med at klø på, og så må vi se, hvad der sker. Ja, fordi er det en af udfordringerne, når man gør det så godt, som du har gjort det, og nogle af de andre unge også, at I breaker så tidligt, som I gør, at I jo så faktisk skal præstere ret godt for at få den spiltid, I også gerne vil have? Ja, 100%. Altså, det er jo sådan der i FCK, og hvis ikke det var sådan, så ville vi ikke være så stor en klub. Og det er jo en del af kulturen, og sådan skal det jo også være. Men selvfølgelig er det ærgerligt, og mig selv som spiller, jeg vil jo gerne have så meget tid som muligt, og det er det, man udvikler sig bedst på. Men igen, vi må se fremad, og så ved man aldrig, hvad der sker her senere hen. Så. Julen nærmer sig, og så også en tiltrængt break og en ferie osv. Hvordan bliver din jul? Den bliver spækket med en masse træning, så... Så jeg skal være klar til efter nytår. Nu må vi se. Så, men ja, træning, men selvfølgelig så er det også vigtigt lige at få klidret hovedet og få kroppen tilbage på plads. Så, men der er ingen tvivl om, at jeg bruger min ferie til at forberede mig til næste år. Altså. Så en masse selvtræning, og så måske et enkelt andelov og en enkelt stykke marcipan? Ja, præcis. Måske to. Hvem ved? Og hvad din ønskeliste er du garanteret blevet afkrævet af familie og forældre osv.? Hvad står der øverst på den? Det ved jeg sgu ikke engang efterhånden. Den har jeg sgu ikke rigtig forberedt mig på. De er også lidt efter mig derhjemme, jeg ikke har sagt så meget. Så det må, jeg har heldigvis lige 6-7 dage til at finde ud af det. Så det ved jeg sgu ikke helt. Du må lægge hovedet blød. Kan du have en rigtig god jul? Tak for det. I lige måde.